Velkommen til livestream på Upstream Media. Dejligt at se jer. Hvis begrebet samfundssind det var på alles læber i 2020, så er begrebet skeptiker, eller det mere nedsættende udtryk, sølvpapirshat, måske årets hotteste. Men hvor går egentlig grænsen mellem sund samfundskritik og dystre konspirationsteorier? Der er vild gang i debatten, og særligt på de sociale medier. Senest har det vagt en storm, at rapperen Nicki Minaj tweetede om vaccinebivirkninger, og der måtte hun så se sig smidt på porten af Twitter, på trods af sine over 20 millioner følgere. Og herhjemme, der har DR2 sat sig for at undersøge, hvad de der besynderlige konspirationsfolk er for nogen. Og det er blevet til serien Konspirationsfolket har ordet. Og her på Upstream Media, der ønsker vi jo en åben og nuanceret debat af alle samfundets forhold. Og derfor hylder vi faktisk DR2's initiativ, selvom det er pakket ind i underholdning. Om det er deltagerne eller det er DR2, der er det mest modige, når de åbner Pandoras æske med farlige røde piller, det står åben for diskussion. Og den diskussion, den tager vi hul på her, fordi vi har i aften Simon August Sebnas og Chantal Montserrat Savannah og Cecilie, som du kommer lige til at præsentere dig selv, for jeg har glemt dit efternavn lige nu. For jeg har det ikke skrevet her på mit board. Men nok om det. Nogle af jer derude, I har måske set alle programmerne, og jeg har i hvert fald smugkigget på dem alle sammen. Men i aften, der tænkte vi specifikt at tale om de to første, hvoraf nummer to netop har været vist i fjernsynet. Og jeg har nogle indledende spørgsmål til Simon og Chantal og Cecilia, og derefter så tager vi så mange gode spørgsmål fra chatten, som vi kan nå. Og husk at holde en god tone i kommentarerne. Ja, men lad os starte med, hvor I hver især præsenterer jer kort, og vi kan jo starte med dig, Chantal. Vil du lige fortælle, hvem du er, og hvad du laver og så videre i det daglige, når du ikke er på fjernsyn? Ja, så er jeg en 46-årig kvinde, der bekymrer mig om verden. Og om borgerne i den, altså i vores samfund, det tror jeg nok er det vigtigste at præsentere mig som. Og jeg er jo så absolut ikke til at blive kaldt konspirationsteoretiker og sølvpapirhat og andre nedladende ord. Og dog må jeg tage det på mig som en cadeau på, at jeg faktisk undersøger tingene, og at jeg er nysgerrig. Og det er jo noget, vi har lagt mærke til her i det sidste stykke tid, at det... Det betaler sig. Fint. Og Simon, vil du komme med en lille præsentation af dig selv? Prøv at holde det ultra kort. Jeg er uddannet fysioterapeut og fra CBS i International Business and Politics. Mm-hmm. Og så er jeg forfatter til 3 bøger. Og egentlig er jeg meget interesseret i, at vi alle sammen, alle mennesker skal vinde. Alle mennesker skal have det godt. Og det jeg måske har set, det er, at de ting, vi har bygget vores samfund på, vores frihedsrettigheder, vores ytringsfrihed, vores mulighed for at forsamles frit, er nogle af de ting, som jeg har været meget bekymret over, er blevet taget fra os over de sidste 1,5 års tid. Og det gør så, at de bedste løsninger ikke kan komme ud og være tilgængelige for os, som jeg ser det. Okay, tak. Og Cecilie, vil du sige lidt kort om dig selv? Ja, jeg hedder Cecilia Egedal, og jeg er ret aktiv demonstrant, og har stiftet en gruppe, der hedder Mama in Black, som laver demonstrationer, og som kæmper for vores frihedsrettigheder. Jeg går meget op i den øgede overvågning, der er kommet, og specielt også nu her med corona, hvordan vi stille og roligt får listet alle de her tiltag ind ad bagdøren. Jeg har arbejdet som pædagog i rigtig mange år. Jeg er egentlig mor til 2 dejlige piger. Og så bruger jeg bare rigtig meget tid på at fortælle verden, hvad det er, jeg er utilfreds med, kan man sige. Ja. Så min sølvpapirshat ligger i, at jeg sådan set faktisk bare er mod... Jeg ser mig selv som oppositionen til det, der foregår i PT.
Jeg er mere politisk, end jeg er sølvpapirshat, synes jeg selv. Ja. Fint. Jamen, vi starter lige med den her, ikke? First they ignore you, then they ridicule you, then they fight you, and then you win. Så Simon, hvor langt føler du, at I er nået på den skala med den her serie? Altså, det er jo et altid citat, og vi har jo fået vidt forskellige reaktioner på det, men vi ligger nok mellem latterliggørelse og bekæmpelse af os, og så samtidig nogen, som også begynder at kunne se, selvom de ikke nødvendigvis er enige, at der er en anden måde at se tingene på. Og når man siger vinde, så vil vi gerne have, at alle skal vinde. Det er jo ikke sådan, at vi vil vinde på bekostning af nogle andre. Det skal jo gerne være sådan, at vi alle sammen vinder. Mm. Så vi nærmer os endemålet, måske ikke. Men det er en lang rejse, vi er på. Yeah. Det er et maraton. Okay. Jamen, Signe Molde, hun har jo faktisk også sagt i aftenshowet, at hendes formål, det var at prøve at forstå jer og starte en dialog. Chantal, hvad var dit formål med at deltage? Altså, jeg havde en godt feeling, der sagde, at det skal jeg. Det går langt ud over mig selv og min personlige holdning og meninger, men jeg ser det som det her med, at vi bliver nødt til at stå op for, at vi har forskellige meninger fra andre, og jeg kan slet ikke forstå, at man som samfundskritiker eller opposition, som Cecilie siger det, eller altså bare har nogle bekymrede meninger eller holdninger, at man ikke kan blive hørt. Så for mig var det en stor ting i at få det menneskelige perspektiv ind over og netop gøre meget opmærksom på, at hvorfor er det, vi skal putte labels på hinanden? Hvorfor er det, at vi hele tiden skal længeligt gøre den her adskillelse, når vi nu i virkeligheden alle sammen vil det samme? Det er lidt som Simon siger, vi skal jo alle sammen vinde. Mm. Og at vinde er, at vi alle sammen har det godt, og vi har et frit liv, og vi kan få lov til at sige, hvad vi vil. Vi bryster os jo meget af ytringsfrihed. Men det er åbenbart det er kun i orden, når det er majoriteten, der bestemmer, hvad der er rigtigt og forkert. Og det synes jeg har været interessant. Ja, så det her med at kunne få lov til at egentlig stå ved sig selv, eller være den, jeg er, og sige det, jeg tror på, at det, jeg hører, du siger, at det har været en drivkraft for dig. Det er det så absolut at være sig selv nærmest, plus at inkludere alle andre. Det mener jeg er noget af det vigtigste, er selvfølgelig at få oplyst om alt det, der ikke bliver oplyst. Det er jo så næste skridt. Ja. Hvad har du savnet i den offentlige debat? At begge sider, og nu bliver det jo fuldstændig konkret igen, men fordi nu adskiller jeg mig jo, eller jeg adskiller også ved at sige det her med begge sider, men at det ikke kun er en ensidig røst, der høres, men at der skal være plads til en opposition for, at vi faktisk selv kan få lov til at vurdere, hvad der er rigtigt og forkert for hver enkelt som individ. Ja, og det føler du ikke har været muligt på samme måde som... Altså, det er, hvad jeg føler, at jeg ser, at det... Ja, ja. Okay. Hvad med dig, Cecilie? Hvad var dit formål med at deltage? Jamen altså, nu vil jeg svare dit citat med et andet, som bliver brugt rigtig meget i de her kredse. Det er, hvis du falder i søvn i demokratiet, så vågner du op i tyranniet. Mm. Vi bliver nødt til at blive ved med at kæmpe for de ting, som vi tror på. Og sådan har jeg været lige siden jeg var helt lille. Jeg har givet nogle øretæver, men sådan er det, når man sætter røven i klaskehøjde. Ja. Og der er der nogle af os, der skal gøre, og der er nogle af os, der har... jeg ved ikke, om jeg siger, at vi har mod til det, eller også er vi dumme nok til det. Men det er vores lod i livet, os, der har været med her, at vi simpelthen ikke kan sige nej. At vi kan ikke bare sætte os ned og sige, sådan er tingene bare. Nej. Så du egentlig... Nu har du markeret dig måske i forhold til den her coronakrise og så videre, men er der andre ting, mærkesager du egentlig, er der andre ting, du egentlig har været aktivistisk omkring?
Altså, ja, det her, ja, min aktivisme har ikke, eller min rebelhed, eller hvad man kalder det, er ikke startet ved corona. Nej. Det er kun blevet mere udtalt. Det er kun det her, altså omkring corona har jeg fået en måde at komme ud med det på, tror jeg. Jeg har fundet min plads. Jeg har lige siden jeg var helt lille været typen, der rejste mig op og sagde, der er et eller andet her, der er galt. Og fortalt min mening og min holdning. Jeg har ikke været bange for at dele min skepsis. Som jeg har sagt mange gange før, så tror jeg, jeg har været den der har rejst sig op og sagt, kejseren har ikke noget tøj på. Jeg har også været, jeg har prøvet flere forskellige steder at gøre en forskel. Jeg har også været lidt ind over rigtig politik. Det handlede om overvågning. Jeg passede ikke ind i det rigtige politiske system, fandt jeg ud af. Jeg hørte til på den anden side, som er her. Der har jeg fundet mine mennesker og mine ligeværdige. Så i græsrødderne mere? Præcis, jeg er og bliver en græsrod, og det har jeg jo efterhånden, det har jeg efterhånden lært. Ja, okay. Jeg vil lige sige noget hurtigt. Jeg vil bare sige god aften til alle dem, der kigger med, og sige tak, fordi de har set programmerne, om de har set et afsnit, alle afsnit. Jeg er meget taknemmelig for, at folk har brugt deres dyrebare tid på at se os. Og det kan godt være, at det er klippet lidt skævt nogle steder, men vi er bare stadig taknemmelige. Ja. Helt sikkert. Men hvad hedder det? Nå ja, ja. Altså i virkeligheden, så har I jo sagt flere gange undervejs, har jeg i hvert fald hørt i programmet også, at I godt kunne frygte lidt for den måde, som I vil blive fremstillet på. Og nu har I jo også set resultatet. Altså, hvad siger du, Simon? Er det gået som forventet? Altså både og. Jeg vil sige, de første hver del af hvert afsnit er meget sådan en drama, underholdning, I skal lukkes ind, og så bliver det lidt bedre, når man så ser selve programmet. De har så taget rigtig meget af det faglige og de dybe debatter ud, hvor vi snakker om en hel masse ting, og så prøver de især i det sidste afsnit at fremstille os, som om vi ikke kan finde noget kildekritik, og vi er nogen, som bare ser YouTube-videoer, og ja, det er både og. Det er ikke så slemt, som jeg havde frygtet, men der er stadig nogle ting, jeg ikke er sådan helt super tilfreds med, men sådan bliver det jo altid. Og det vigtigste er jo bare, at jeg synes, vi fremstår, som om vi er fire sympatiske mennesker, der er bekymrede for, hvordan verden ser ud, og vil gerne gøre en forskel. Og vi kunne bare sidde på sofaen og lave ingenting. Nu har vi valgt at stille os frem, og så må vi tage tæskene. Men hvordan, altså for lige at gå ind i det, hvordan har du det egentlig med, at denne her sådan, ja, hvad kan man kalde det, nærmest en aktivisme, eller nu hører jeg egentlig være lidt mere sådan, jamen vi er kritiske, vi stiller spørgsmål, vi æder ikke alt, hvad der bliver sagt råt. Altså, hvordan har I det med, at det egentlig bliver associeret med nogle, på en måde lidt far-out ting, altså sådan underforstået, at jamen, så tror man nok også på, I don't know, altså så sidder man og undersøger Illuminati i sin fritid, eller altså hvordan, fordi jeg synes, der sker jo de her sådan breaks ind imellem, ikke? Hvor man, ja, konspirationsfolk er jo meget forskellige, men de tror alle sammen, der er en kæmpe sammensværgelse, altså hvordan kan du identificere dig med det? Altså... Det er jo et stort spektrum, ikke? Vi er fire vidt forskellige mennesker, med vidt forskellige livserfaringer og holdninger. Så man kan gå fra den ene ekstrem til den anden ekstrem. Så det er svært at putte os i en kasse. Jeg ved godt, at de insisterer på at putte os i en kasse, fordi så er det let at forholde sig til, hvem vi er. Eller bare sige, de ignorerer dem, eller de er ligegyldige, eller de er farlige, eller de er bare til grin. Mm. Men vi er vidt forskellige mennesker, vidt forskellige baggrunde. Så det er eddermame svært at putte os i en kasse. Men man kan bare sige, at uanset hvor lille en kasse de prøver at putte os i, så vil vi ikke passe i den. Vi vil ikke kunne være i den. Og vi kommer med forskellige tilgange til det, om vi så går ud og handler ved at demonstrere, eller om vi skriver computeropslag, deler på sociale medier, går ud og skriver læserbreve, hvad vi nu gør. Det er vidt forskelligt, og alt er værdsat. Alt er værdsat, virkelig. Ja. Så det er jo ja. Hvordan er de reaktioner, I har fået? Chantal? Undskyld, se det lige igen. Jeg lige... Ja, du var... de reaktioner, som I har fået, hvordan har det været at sidde her i den sidste uge?
Altså det, det har været vildt for mig, som er et ekstremt blødt menneske, men med rent ud sagt store kahunas. Så kan jeg sige, at jeg har fået rigtig mange fine henvendelser på, at det netop har åbnet debatten for mange, ud over lige præcis vores emne og det her, men bare det med at være forskellig. Og jeg har fået masser af høvl, jeg har fået masser af grimme ord, virkelig, virkelig, virkelig grimme ord, det har gjort ondt. Altså helt vildt ondt, og det er hårdt, og jeg har tudet, og jeg har grædt, og jeg har grint, og jeg har strålet, og jeg har fejret den sidste uge, så det har været en rollercoaster uden lige for mig. Men ligegyldigt hvad der er sket, så har jeg jo vidst, at det her ville ske, men i det øjeblik, at jeg rammes, er det jo svært. Men jeg ved, at det her, det er... som jeg ser det, så danner det jo præcedens for en masse ting, at vi kan få lov til at sige, hvem vi er. Og vi, eller, vi snakker jo hele tiden om det her, men det sagde jeg også før, at vi kan få lov til at sige lige præcis, hvad vi har lyst til, men på en eller anden måde kan vi jo ikke, fordi nu er vi jo konspirationsteoretikere, og det er jo så kommet frem til, at så er man jo ekstremist, og så er man måske også terrorist. Og det er jo det helt nye, det her med, hvordan bliver vi nu betegnet, og skal vi så have mundkurv på, skal vi til at passe på med at sige vores mening, hvordan influerer vi andre mennesker, som i bund og grund bare trænger til at blive hørt og set, og ikke stå alene med deres udfordringer. Ja, for det kunne jeg godt tænke mig, ligesom, altså, fordi du siger, at det kan... Altså... Forbindelsen ryger lige, tror jeg. Ja, forbindelsen ryger. Ja. Men kan jeg også sige... Kan vi tale imens? Jamen, jeg synes, det er jo super fedt, vi er det mest sete program på DR Online. Det er jo ret vildt, at vi er både nummer et. Ja. Det viser jo, der er en nysgerrighed omkring, hvem vi er som mennesker. Og jeg har også fået rigtig mange positive tilgengivelser fra folk, som ikke er enige med mig. Gamle veninder, der har skrevet lige pludselig på, at vi ikke er enige, men hatten af for, at du står frem med de ting, du føler og tror på. Mm. Og det varmer. Mm. Altså, så op i et vist sted med de mennesker, som så også skriver og skriver, mener, at vi ødelægger det hele for det her, og det den og datten, fordi der skal altid være kritikere. Der er altid kritikere. Der er altid folk, der også er misundelige på, at de ikke selv har fundet på at gøre det, vi har gjort. Der er kæmpe egoer i det her. Ja, det skal jeg lige sige, altså, fordi jeg har jo bemærket, at I har fået meget af det, der hedder, ja, det ved jeg ikke, man kan kalde det friendly fire, altså at der er nogen, der falder i ryggen, eller synes, det kunne de have gjort meget bedre, eller hvordan er det egentlig, altså, når I lidt identificerer jer som sådan nogle frihedskæmper, og så måske oplever, at der er andre fra det miljø, som er kritiske, hvordan føles det? Altså jeg synes det, jeg personligt synes jeg, det er en anelse frustrerende, men jeg er også, det tror jeg, jeg har udviklet en form for kompetencer og nogle brede skuldre i de mange år, jeg har været pædagog. Jeg ved at folk nogle gange udtrykker deres følelser på en lidt forkert måde, eller en anderledes måde, og jeg har valgt at trække vejret dybt og tænke, pyt, fordi det kan godt være, at jeg ikke gør tingene 100%, som de vil gøre, men jeg gør i det mindste noget, og det er det, det handler om for mig. Det handler om, at jeg skal kunne se mig selv i øjnene. Det handler om, at jeg om 40 år, når jeg engang er gammel og vissen og kedelig og ved at dø, så skal jeg kunne se tilbage på mit liv og sige, prøv at høre, jeg lagde mig ikke bare ned og tog imod. Jeg stillede mig op og gjorde noget for det, jeg troede på. Så kan det godt være, at jeg bliver modbevist i mine teorier, og det kan godt være, at jeg tager fejl på en hel masse. Men prøv at høre, sådan er livet. Man bliver nødt til at kæmpe for det, man tror på, også selvom man måske tager fejl, og også selvom man måske lyder som en tosse. Nu taler I jo meget sådan passioneret, altså, men en stor del af det her setup, det er jo sådan faktatjekket. så hvordan føles det at skulle igennem sådan en skærsild der, Simon? Jamen altså, jeg havde faktisk et interview med en ekstra bedre journalist her i morges, fordi, altså, hun troede, at vi blev kimet ned, og en masse, der gerne vil have udtalelser fra os, fra medierne. Men ingen af de artikler
har kontaktet os, som blev skrevet om os. Hverken Berlingske eller Politikken, P3, Aftenshowet. Der er ikke nogen af dem, der har henvendt sig til os og spurgt os, hvordan vi føler, det var at medvirke. Og jeg har det egentlig okay med at tage et faktatjek. Det er mere præmissen om, hvad det allerede skal indgå i programmet på forhånd. Inden vi kunne have lavet 12 minutter med en sort skærm, og vi skulle stadig ind i detektoren en halv time. Ja. Så den der forudsætning gør så, at de, hvis der ikke bliver sagt særlig mange forskellige påstande, så er der ikke særlig meget faktatjekke, og så bliver det nogle meget små halmstrå, de får fat på. Og det er sådan, det kommer til at fremgå forkert, fordi vi bruger 4 episoder på at opbygge noget sympati for os, og så kommer det til at virke meget underligt, og kommer til at virke så aggressiv, og bruge de her teknikker til at få os til at fremstå, som om vi ikke kan finde ud af kildekritik, at vi bliver udstillet, begået karaktermord imod os, og det backfire en lille smule, synes jeg, når de gør det på den måde. Og så vil jeg også lige hurtigt sige, jeg har fået næsten udelukkende positiv respons, både fra dem, som er enige, og dem, som er uenige. Okay. Og jeg ved ikke, jeg kan godt være, at jeg bare ignorerer det, eller ikke kan se det, men jeg møder ikke den der, at vi bliver angrebet, egentlig. Kun for Berlingske og Politikken, men det tænker jeg, det er gratis omtale. Det er god omtale på en eller anden måde. Det har gjort, at en masse mennesker har set det. Ja. Og nu hvor vi lige, hvor jeg lige spørger dig, så du viser jo faktisk din sårbarhed og så videre. Du bliver tydeligt berørt her i afsnit 2, da snakken kommer på børnene. Hvorfor? Hvad er det, der sker der? Jeg tror, det er rigtig svært at forklare en følelse, men altså, det var bare en ægte følelse af, at jeg havde virkelig hårdt med, at børnene skal lide så meget. Ikke kun selvfølgelig på grund af vaccinen, men også på grund af nedlukningerne. Det er taget fra deres normale hverdag. De har ligesom skulle betale en virkelig høj pris for at... de har ikke rigtig gjort noget, og de har ikke rigtig været modtagelige for den her virus særlig meget, og så de som skulle betale prisen for vores andres frygt og panik. Så jeg blev bare sådan enormt rørt af det, og det kan man også se i episode 3, der reagerer sig lidt anderledes. Okay. Men i episode 2, der bliver jeg ked af det, der kommer lige nogle tårer i øjnene. Det løber også ikke helt vejen ned. Jeg får lige snøftet det op. Og så havde jeg Chantal og Michael lige der i hvert fald det, til lige at holde fast på mig, ikke? Jeg er simpelthen lige nødt til, og jeg kommer lige i tanke om ting, jeg simpelthen lige skal høre, inden vi går snart over til spørgsmål fra chatten, men jeg skal altså lige høre det der famøse magnetklip. Chantal, hvad skete der der? Hvordan? Nej, men altså, det er jo helt fantastisk. Altså, vi må jo bare erkende, at vi faktisk har opført os så pænt i 10 hele redaktionsdage, at vores produktionsselskab har valgt at vise både noget, som ikke omhandler os, som var ude for et møde, som ikke har noget med os at gøre, plus den her, hvor vi sidder og joker og hygger og spiser nachos. Jeg mener, hvorfor filme, når jeg spiser nachos eller tyk gummi? Det er helt sort for mig. Men hvor vi sidder og snakker løst og fast om, hvad fanden er det egentlig, der sker, og hvad der er sjovt og alt muligt. Og så sidder vi og snakker om den her magnettest. Jeg tror ikke, nogen af os nogensinde har prøvet den. Mm. Og derfor ved vi ikke en skid om den, beklager mit ikke så pæne sprog. Og så bliver den jo ligesom taget ind i det her med, at vi skal prøve, eller Signe vil prøve det, og det er jo, vi synes jo bare, det er sjovt. Jeg mener, fordi vi netop ikke ved noget, så får Michael ragt nogle nøgler, han tager bare en nøgle ud, fordi han aner ikke noget, og gør det der, og så er det ligesom det. Og det klip er jo så taget med, og vi bliver jo fuldstændig fremstillet som nogen, der ikke ved noget. Vi kan vi heller ikke ved om det her, så det er jo fair nok. Men at blive latterliggjort, jeg synes jo, det er morsomt. Og stadigvæk, så jeg krymper tag over, at de har taget det med, fordi jeg ved, hvad det omhandler. Både det, de har gjort, og hvordan vi har siddet der. Og vi har virkelig tiptoed i 10 dage. De har ikke noget at tage på os, for vi har snakket altså savligt, som Simon jo også talte om. Vi har virkelig debatteret mange gode emner, som social kontrol, pointsystemer, verdensbankerne, verdensøkonomi, World Economic Forum, The Great Reset. Vi har haft så meget kød på det her. Jeg siger ikke, at,
at vi ikke, de ikke også kunne tage alt det andet med. Men altså, lav nu et ærligt portræt, så når der kommer nogle ting frem, eller det bliver fremstillet, som om vi ikke har lavet en skid, eller de tager det, når vi står og tænker, eller der har været noget, hvor vi ikke har været smart, eller mennesker. Jeg mener mennesker, vi er jo bare mennesker. Så står det mig jo meget i øjnene, at de tager det med, og jeg tænker, der er jo en grund til, at de tager det med. Tænk på det. Altid tænk på, hvorfor bliver TV'et lavet, som det gør? Ja, og det er jo præmissen selvfølgelig, at det er fjernsyn, at det er TV, ja. Og det er underholdning. Ikke? Altså, 100%. Og det er klart, at selv, altså, ja, de unge møder er nok også lidt mere nuancerede, altså, når kameraet slukker. Det vil jeg håbe. Men, altså, vi kender jo det der, og så, det er jo præmissen, kan man sige. Det er det. Så I er modige at stille op til det, fordi det er klart, at det bliver kedeligt, hvis det er, at der ikke sker lidt. Men når vi nu lige taler om jeres emne der, det er jo et kompliceret emne, WHO, hvorfor synes I lige det var vigtigt, Cecilie, kan du fortælle det, hvorfor var det? Men, som jeg kan se, og det havde jeg faktisk glemt, men som jeg kan se på et af programmerne, så er det nok mig, der smed WHO på bordet, efter jeg har været ude og snakke med en af dem, jeg samarbejder med så dagligt, og siger, prøv at have hjælp. Vi ved, vi sidder her, vi var tre dage om at finde et emne. Vi var igennem så mange ting, og vi ville finde noget, som ikke kunne stemple os som fuldstændig konspirationstosser. Og jeg tænkte, WHO, det er noget, alle folk kan forholde sig til. Plus vi alle sammen ved, alle mennesker ved, at der er interessekonflikter i det her WHO-system. Så vi tænkte, det var nok der var mindst mulighed for, at vi kunne blive latterliggjort, fordi det er, den ligger lige til højre benet. Jeg vil så sige, og det er klippet ud, jeg er halvvejs, tror jeg, i vores proces, der sætter jeg mig ned og siger, nu prøver jeg tror sgu, vi har valgt et forkert emne. Og så kastede jeg den faktisk op, og der gik produktionsselskabet en lille smule panik, og det gjorde jeg, fordi der var vi nået så langt. For det første havde vi været tre dage om at vælge emnet, og for det andet, altså, så vi havde travlt. Men jeg fik sådan en, jeg fik sådan en bange anelse om, at det ville være svært for os at finde noget, altså beviset. Vi kunne ikke finde the smoking gun på det her. Det kommer vi ikke til, fordi de dækker deres ryg rigtig godt. Og de har gjort deres arbejde rigtig godt, WHO, og rent PR-mæssigt, der er de jo blevet fremstillet som helte i verden, og de har reddet os alle sammen. Vi har så en debat, og den er heller ikke taget med, om hvorvidt vi skal tage det eller ej, vi bliver enige om, okay, vi kører videre med det her emne. Fordi jeg havde sådan en eller anden bange anelse om, at det nok ville være svært for os at finde beviserne. Det viser sig også, det er det, og der er meget få folk, der vil udtale sig, men jeg synes så til gengæld, vi finder nogle rigtig gode kilder. Og Claus Hanke, som også er med, han gør det rigtig godt. Folk er bange, fordi WHO er et stort multinationalt selskab. Det burde det jo ikke være, men det er det. Og der er mange penge involveret. Så det er en stor mundfuld, vi har bidt over. Og der får jeg også lidt panikangst undervejs og tænker, det duer ikke det her. Men det føles som det rigtige, fordi alle ved, synes jeg, at WHO har interessekonflikter i forhold til deres finansiering og sådan ting. Så den lå lige til højre benet. Simon, du vil... Jeg har lige en hurtig, bare fordi det var så interessant, fordi Cecilie gik ud og optog den der video, og så sidder mig og Michael Kastis og sidder og snakker omkring WHO. Så da hun kommer ind og siger, vi skal snakke omkring WHO, så tænker jeg, okay, det er lidt pudset. Vi har lige siddet og snakket om det, mig og Michael Kastis. Så tænker jeg, okay, det må være meningen. Ja. Og i forhold til WHO, jeg vidste jo, jeg kan huske tilbage til svineinfluenzaen 2009. Jeg kan huske reaktionen, jeg kan også huske, hvad der skete efterfølgende, hvor Europarådet var ude med en meget kritisk rapport, hvor at WHO prøvede at forsvare sig med, at det er en konspirationsteori. Det sagde de dengang, det er bare en konspirationsteori. De kom til det allerførste møde hos Europarådet for at forsvare sig, og så dukkede de ikke op igen. Og Europarådet afdækkede netop, at der var de her interessekonflikter, det hemmelige råd, der sidder og afgjorde, om det var en pandemi eller ej, som man først fandt ud af, bagefter havde interessekonflikt, fordi flere af dem sad i vaccineselskaberne, og de havde siddet og promoveret over flere år vaccineselskaberne en bestemt form behandling, der blev udløst automatisk, lige så snart WHO
erklæret en pandemi, så bliver de her automatiske kontrakter udløst. Ja. Og så skulle du bare købe det, uanset om du havde behov for det eller ej. Danmark slap sig uden af de her kontrakter, da vi ikke brugt særlig mange af de her vacciner. Det gjorde man så i Norge og Sverige, og vaccineskade adskillige børn og unge. Ja. Ja, der var jo faktisk en skandale omkring de her narkolepsi-ramte børn. Og det kommer jo faktisk ikke rigtig ind på i jeres program. Nej, men altså, nu er det 12 minutter, så... synes I, I fik budskabet frem? Altså, det fik I det frem, I ville med de 12 minutter? Det er jo komplekst at skulle fremlægge noget så stort der. Jeg synes, vi gjorde det godt i forhold til, at vi ikke er uddannede journalister, og i forhold til, at vi ikke aner, hvordan man klipper, og hvordan man manipulerer, vil jeg næsten sige, folk, fordi det er jo det, medierne gør med de her ting, skal klippes i en bestemt rækkefølge og gøres for ligesom at ramme folk på den rigtige måde, så synes jeg egentlig faktisk, vores forsøg, det er godkendt. Mm. Men vi kan jo eventuelt vende tilbage og grave lidt mere i det, faktisk. Jeg vil bare lige hurtigt sige, at vi havde faktisk en anden kilde. Folk har kritiseret os for ikke at have flere kilder. Vi havde en anden kilde. Vi havde op til interviewet. Han ville bare ikke skrive under på, at blive kaldt konspirationsteoretiker, kan man sige, i programmet. Han ville ikke det var på grund af, det var kun på grund af titlen, ja, han ikke ville interviewet ikke måtte komme med. Det var fordi det jeg havde valgt den titel til programmet. Ja. Ja, men forstår der, man udmærket. Guilty by association, og det greb, det kan, ja, det er jo stærkt, kan man sige. Ja, jeg er spændt på, om, nu sidder jeg ikke her og følger med i spørgsmålene, har vi nogen? Der er kommet nogen, som jeg godt opfordrer til. Okay, jamen altså, så er det bare med, og, altså jeg har masser af spørgsmål, jeg kan blive ved med at spørge jer om alt muligt, men så vil jeg da helt klart opfordre jer, der sidder derude og kigger med, til at stille nogle spørgsmål til vores panel her. Men noget jeg i hvert fald godt kunne tænke mig at høre, det var, at er der noget sådan, altså du har faktisk været lidt inde på det, Chantal, at I havde mange gode diskussioner, er der andet sådan, hvor I sidder og ærger jer og tænker, øv mand, hvorfor kom det ikke med? Men der er jo sindssygt meget i virkeligheden, fordi som sagt, så alle dage, altså fra at man kommer ankommende i sin bil om morgenen, og så står de der allerede, og du kommer ind, altså der bliver filmet, inden du overhovedet kommer ind og siger hej til folk og mærket op og gør noget. Så der har jo været så meget, så jeg... det der med at pinpointe noget, så kunne jeg næsten pinpointe de sidste 90% i stedet for. Okay. Det er jo svært, fordi hvad er et ærligt billede? Hvad vil vi gerne have med? Det ærlige er jo også det, der er blevet sagt. Så vi har jo sagt det, der er, men det er taget ud af kontekst. Plus, at det er ikke et reelt pænt forsøg på at vise, hvem vi er, og hvilken viden vi har, og hvor bekymrede vi er, og hvorfor vi egentlig gør det, der, det vi gør. Så på den måde, så tænker jeg hele tiden, det kunne de godt have gjort bedre. Hmm. Jeg skal lige høre, om det kun er mig, der, hvor du falder lidt ud, Chantal. Fordi du har jo sagt, at du sidder midt i stormen. Ja, der er jeg ikke. Jeg oplever, det dig, der falder ud, men det kan jo være mig. Ja, okay. Så der er lidt ustabilt. Jeg håber, vi klarer det. Ellers må de jo tage det, der er. Ja, ja, lige præcis. Det er godt. Hvad hedder det? Jeg vil lige hurtigt snakke om forløbet. Bare fordi, at de her 10 dage, det var enormt hårdt og intenst, de her optag dage, fra morgen til aften, hele tiden på. Men vi havde det faktisk også virkelig sjovt sammen. Ja. Altså, vi kan også se, når man ser programmet, vi joker lidt med hinanden, og der kommer nogle kommentarer, og lige løfter et øje, og at man elsker det. Og vi havde det også rigtig sjovt sammen med Signe Molde, faktisk. Ja. Og derfor var jeg så glad for at se hende i går på aftenshowet, og gav en meget færre repræsentation af, hvordan det var at være med, og hvem vi var. Fordi jeg nogle gange synes, at især medierne, som overhovedet ikke har været, og spurgt os, hvordan vi oplevede det, har dømt os på forhånd. Og der synes jeg, hun sagde det rigtig, rigtig fint i går i aftenshowet. Vi havde det virkelig sjovt, og der er mange gode optagelser, der er røget ud. Hvad der præcist
skulle have været med, det er virkelig svært at svare på. Det tror jeg, der er mange interessante ting. Mm. Altså, ja, vi filmede jo i tæt på, jeg tror, de har vel 100 timers materiale, i hvert fald for hver især, ikke? Altså, så det er jo... Ja, jeg er bare glad for, at de ikke har slagtet os, fordi det kunne de også, fordi vi har siddet i pauserne også og joket og sagt mærkelige ting og sådan noget, havde de klippet, havde de ville gøre os ondt, hvis i den måde, så havde de kunne gøre det, fordi ja, nogle gange, når man sidder til frokosten eller står udenfor, og i mit tilfælde står og ryger, og vi står og snakker, så stod de også og filmede os. Og der kommer nogle gange nogle ting ud af munden på en, når man har været 10 timer på arbejde, som ikke altid skal viderebringes. Hvis de havde taget de ting ud, så havde vi fremstået som fuldstændig rablende idioter, for at sige det lige ud. Ah, Sille. Nu gør du dig vist værre, end du er. Og mig. Og Simon. Det kommer nok øjne på øjnene, der ser. Men det jeg godt kunne tænke mig at høre her, vi har faktisk et spørgsmål fra Kirsten Reinholdt. Og det er et lidt langt spørgsmål, så jeg piller måske lidt i det. Men spørgsmålet lyder sådan her. Hvad ved man om bivirkninger, og hvordan kan det komme ud til befolkningen? Og så kommer der faktisk, det er egentlig to spørgsmål, og jeg tror, jeg vil fokusere på det næste her, der siger, ser I en sammenhæng mellem denne såkaldte pandemi, 5G, overvågning, penge og magt? At det vel, altså det er jo der i den nederste, altså det øverste kan man sige, ja, det er jo meget konkret, men nummer to spørgsmål er i princippet det her, sådan, er der en større, ser I en større sammenhæng, en større konspiration, når I nu har siddet her og diskuteret? Jamen altså, jeg kan sige, jeg synes jo, de to spørgsmål egentlig hænger lidt sammen. Fordi grunden til, at vi ikke hører om de her bivirkninger, kunne man jo godt tro, havde noget at gøre med de penge, der er at tjene på vaccinerne. Og lige meget, hvordan vi vender og drejer det, og hvordan der var nede, så er der rigtig mange penge i den her pandemi. Og nu har vi valgt Bill Gates som figur for, hvem der tjener penge på det her, men der er mange andre mennesker, der har tjent rigtig, rigtig gode penge på det her. Bill Gates har investeret kraftigt i vaccineindustrien, og samtidig går han ind og påvirker WHO. Han investerer, han giver nogle penge til et firma, som får hans egen penge til at vokse, og så er min hjerne, den ligger to og to sammen og tænker, går vi om der er en sammenhæng? Jeg ved det ikke, jeg kender ikke sandhed. Mm. Men jeg bliver skeptisk. Jeg bliver rigtig skeptisk, når en mand kan tjene så mange millioner, hvis ikke milliarder, på noget, som et firma, han selv har investeret i, går ind og styrer udbredelsen af, og gemmer de her bivirkninger, fordi der er ikke, altså alle læger i hele verden vil skrive under på, der er bivirkninger med den her, men sjovt nok, så hører vi ikke særlig meget om den. Og når vi hører om den, så bliver det neddroslet til, ja, men det er jo også bare, og du ved, og det er der med alle ting, og det ene og det andet. Selvfølgelig er der en sammenhæng. Spørgsmålet er bare, om det er en... Det spørgsmål om kausalitet eller korrelation, som man siger, er der en direkte sammenhæng, eller er det bare et tilfælde? Mm. Jeg ved det ikke. Nej. Simon, jeg har faktisk også et spørgsmål til dig, men vil du kommentere først? Jeg vil bare hurtigt kommentere, at vi snakker en del omkring social credit score, ligesom i Kina, hvor at hvis ikke du opfører dig på en bestemt måde og siger de rigtige ting, så bliver din bankkonto lukket ned for, at du kan ikke betale, du kan ikke arbejde, du kan ikke rejse, du kan ikke alle de her hverdagsting. Og det har vi jo set allerede med coronapasset, har været en forløber for det, hvor du ikke går på restaurant, du kan ikke gå til frisør, du kan ikke rejse ud af landet, mindre du får taget en test eller taget en vaccine. Og det er jo en form for indirekte tvang til vaccinen, og så ved jeg godt, at de kalder det en blød nudging, og det, jeg synes, det er grænseoverskridende, at min regering prøver at tvinge mig til noget, hvor jeg er min krops autonomi. Jeg vil gerne styre, hvad jeg putter i min krop, ligesom jeg gerne vil bestemme, hvad jeg selv spiser, så vil jeg også gerne styre, hvad jeg putter i min krop. Hvis de havde forklaret det til mig som en voksen menneske, her er fordelene, her er ulemperne, fuldstændig sandfærdigt, og så kan du selv tage beslutningen. Det vil være meget mere troværdigt for min synsvinkel. I stedet for at prøve at tvinge mig igennem, så får du lov til at arbejde, det vil sige i Italien, i Canada, i USA, flere steder, hvor du kan få lov til at arbejde, og vi bliver smidt ud fra steder, hvor vi ikke kan være længere. Mm. Det er en form for diskrimination i hvert fald.
Ja, så det du siger er, at jo mere faktisk, at narrativet bliver ensidigt, jo mere bliver du mistænkelig. Er det sådan? Eller mistænksom? Når man ikke er ærlig og taler til os, som om vi er voksne, som kan bruge vores egen sunde fornuft, vores egen skelnævne, vores egen kritisk tænkning, men i stedet for at insistere på at fortælle dig, hvad du skal tænke, hvad du skal føle, hvad du skal gøre. Vi er ikke børn, vi er voksne mennesker. Du må gerne komme med opfordringer, ligesom de gør i Sverige. Du må gerne komme med anbefalinger. Du skal bare ikke tvinge mig til noget, for det skaber modstand, det skaber modpres. Hvad hedder det? Jeg synes også, hvis jeg lige må, altså jeg synes jo sådan en ting, som en ting, der gør det meget tydeligt, det er, vi bliver pumpet i hovedet hele tiden. Hvis du ser news, så kører der sådan en breaking news ned i bunden, men nu er der så mange døde af corona. Vi har hørt, der er 2.500 mennesker, der er døde af corona. Det vi ikke hører, det er, at hvis du opgør dødsfaldene efter vaccinen på nøjagtig samme måde, som vi opgør corona, det vil sige, hvis du dør inden for 30 dage efter, du har fået vaccinen, det er sådan, man opgør coronadødsfald, jamen så er der 4.500 mennesker, der er døde. 4.500 mennesker er døde inden for 30 dage efter, de har fået vaccinen. Der er kun 2.500 mennesker, der er døde inden for 30 dage efter, de har fået corona. Og så er det jo, jeg tænker, hvorfor får vi ikke det her at vide? Hvor får du din viden fra, altså når du siger de her ting? Hvor søger du information? Jamen, jeg er jo noget der til. Men jeg har jo som sagt en gruppe, der hedder Mama and Black, og der er jo rigtig mange mennesker, der lægger opslag op hele tiden. Og jeg har et rigtig, rigtig stort netværk. Jeg vil sige, jeg er nået dertil efterhånden, hvor jeg ikke behøver selv at søge viden som sådan, fordi der er rigtig mange mennesker, der sender links til mig, der sender billeder, der er rigtig mange af mine venner og bekendte, der er meget aktive med at dele de her ting, og dem ser jeg jo hele tiden. Og så går jeg ind og undersøger nærmere, og læser rapporter rundt omkring, og jeg er jo topnørdet, jeg kan jo ikke nøjes med bare at læse en overskrift, jeg går gerne ind og læser de her rapporter, der bliver skrevet om i overskriften, og det er så en eller anden tyk ting med en masse teknisk viden, så prøver jeg det bedste, jeg har lært at prøve at gennemskue, hvad der står. Og det er, altså, det er jo sådan nogle steder som CDC, for eksempel den amerikanske sundhedsmyndighed eller noget, de har jo selv været ude flere gange med rapporter, der siger, jamen det er meget få procent af de coronadødsfald, der er egentlig direkte relateret til corona. Jeg tror, det var 3%, de regnede med, 3-4% ud af de dødsfald, der er registreret omkring corona, der rent faktisk er corona-relateret. Resten er ting, der ryger ind under den her, hvis du er død inden for 30 dage efter, du har fået påvist corona, jamen, så er det coronadødsfald. Så vi har jo set, der har været trafikuheld og kræfttilfælde. Folk, der har været terminalt syge og kræft i flere år, der tilfældigvis bliver testet positiv for corona og dør efter 14 dage, jamen de bliver registreret som coronadødsfald. Men de har været ved at dø i 5-10 år eller mere, eller de kørte galt på motorcykel, eller hvad ved jeg. Så figurerer de i de her statistikker. Og det undrer jeg mig, det undrer jeg mig sørme over. Så det er noget af det, der skabte undren hos dig. Ja, meget. Ja, vi har nogle, vi har et, en lidt kritisk kommentar her, og det er Osman Al-Chami, som kommenterer på jeres medvirkende i programmet. Han forstår det faktisk ikke, hvorfor stiller I op? Og han synes egentlig, at jeres medvirken har efter min personlige holdning faktisk kun givet majoriteten mere blod på tanden til at tro, at vi virkelig er nogle idioter. I modsiger medierne og siger, at de er korrupte, men I vælger alligevel at medvirke i deres show. Jeg bliver bare nødt til at være ærlig og sige, at I slet ikke har gjort det godt nok. Hvad tænker I om sådan en kommentar? Jeg tænker, at folk skal forstå, at you gotta fight fire with fire nogle gange. Vi er godt klar over, at medierne ikke altid de ikke altid vinkler tingene, som de skal gøres. Og det vidste vi også, da vi gik ind til det her. Men nogle gange bliver man nødt til at tage en chance. Og nu har jeg gået til demonstrationer i halvandet år og været aktiv og selv arrangeret og gjort ved. Og jeg følte, der blev nødt til at ske noget andet. Også. Ikke fordi jeg stopper med at gå til demonstrationer, fordi det føler jeg stadigvæk har sin ret. Men jeg følte, jeg havde noget at sige, og jeg fik en platform til at gøre det på, som er fri for alle de her algoritmer, som vi slås mod på Facebook. Ja. Så er der et spørgsmål her. Hvad hedder det? Ja, der er flere, der gerne vil sige noget, men vi skal nå lidt forskellige.
Der er et spændende spørgsmål her, og det kan godt være, at det bliver lidt konspiratorisk nu. Det er René Klauber, der spørger, hvordan tror I, at Danmark vil se ud om et halvt år? Er der mere eller mindre frihed? Hvad tænker du, Chantal? Gud, jeg synes, det andet spørgsmål var meget mere interessant. Men ja, okay. Det nu er... når vi nu ser, hvad der bliver lavet af små bekendtgørelser og smutten rundt om de love, der nu engang eksisterer, så tror jeg, der er mindre frihed. Sådan rent personligt tror jeg, der er mindre frihed. Jeg tror, det er den vej, vi går, når jeg kigger ud i verden og ser, hvor voldsomt det er. Nu har jeg lige i dag lavet et opslag omkring Australien, hvor... der næsten ikke er nogen smittet, næsten ikke er nogen døde, og dog fortsætter de med det her vaccine, det her medicinske eksperiment. Og det betyder faktisk, at du kan ikke arbejde, medmindre du tager vaccinen. Mm. Og der er alle de her kæmpe oprør og demonstrationer, og jeg tænker, ved folk det? Ser de det? Ja, for det kunne jo være, altså det er jo lidt interessant, altså fordi måske... Måske har du en anden viden, eller du følger med, er det sådan, at så bliver man ligesom, at Cecilie beskriver det, altså så får man mere og mere viden nogle andre steder fra, end måske mainstream medier, er det, og ser de her ting, fordi jeg har ikke rigtig bemærket, at der har været noget omkring demonstrationer og oprør og så videre rundt omkring. Det er jo faktisk, undskyld, jeg afbryder dig egentlig. Er det okay? Men det er jo også det, vi hele tiden prøver at fortælle. Altså det er jo, vi starter jo alle sammen fra et eller andet sted, og jo mere man er inde i det, jo mere ser man, jo større bliver dit netværk, der poster ting. Så det, for os bliver det jo bare lagt på, lagt på, lagt på, lagt på, lagt på. Så jeg ser helt vildt meget, og hvis jeg postede hver dag, så ville jeg ikke have en Facebook-profil, for så ville jeg blive lukket. Det er meget simpelt, ligesom så mange andre, der poster kritik til en opposition eller kritik til et narrativ, der jo nu er. Så det kan vi ikke få lov til. Så det er jo noget med hele tiden at tage det tilbage igen og tage det ned på et helt almindeligt sprog, og så gør det stille og roligt. Jeg er glad for, at jeg stadig kender nogen, der poster hardcore fra andre lande også, fordi det er virkelig mange lande, der har en helt anden fascistisk tilgang, hvor vi stadigvæk heldigvis jo lever i det her repræsentative demokrati, og på en eller anden måde har en ytringsfrihed, vi er jo ikke sat i fængsel endnu. Så vi har det jo stadigvæk, og jeg mener, at den stemme skal høres fra os alle sammen, og det er derfor, vi deler flittigt og prøver jo at få andre mennesker til at se, at mainstream media er ikke kun vejen frem. Og nu vil jeg gerne lige sige noget andet. Fordi det var det med det var det der med, at der var en kritisk, men det var så fantastisk, fordi det er jo det, vi har været ude for, eller jeg i hvert fald også ser, at man kan ikke bare blive ved med at gøre ting på en måde, hvis ikke det virker. Så er man jo nødt til at tage de chancer, som Sille også siger, som Simon påpeger, som Michael påpeger, at vi alle sammen påpeger. Vi er nødt til at gøre noget andet for at få et andet udfald. Så går vi ind i det her, og jeg tror heller ikke på, at alle, det må jeg sige, alle dem, der er fuldstændig i et stort narrativ lukket omkring, at vaccinen er rigtig, corona eller alt det her, ikke den, vi henvender os til. Vi henvender os, tror jeg, eller lad mig tale for mig selv personligt, så der har jeg ikke trukket nogen idé. Det her med, hvem er det, der føler sig alene? Hvem er det, der kan mærke, der er noget galt? Hvem står som en minoritet? Hvem er det, der har behov for at høre, at der også er en anden vej? At den er ikke så ensidig, som vi får præsenteret. Nej, så det du siger, det er, at du tænker, at det kan inspirere andre. Er 100% sikker på, at det kan inspirere, for det er jo det, jeg også får tilbage af feedback. Så selvfølgelig, når der er nogen, der taler op og viser, at verden kan være anderledes, end det de lige ser som det første, så inspirerer det andre til også at finde det mod i sig selv og sige, jeg ved sgu heller ikke helt, om det er sådan. Hvad tænker du? Så får vi debatten. Simon, du vil også kommentere på det, på den kritiske kommentar. Ja, det der med et halvt år, det er jo, vi har jo ikke nogen spåkugle, som kan forudse fremtiden. Men det vi kan jo se på, det er, at hvis vi fortsætter, ligesom Chantal siger, med at gøre det samme, som vi altid har gjort, så får vi det samme resultat. Og det afgør
rigtig meget, hvilke valg vi som personer træffer hver især. Om træffer vi det valg, at vi bare vil fortsætte på den her vej, eller træffer vi et nyt valg? Beslutter vi os for, at vi skal have mundbindet på hver vinter? Beslutter vi os for, at vi skal bruge adgangsbegrænsninger, at du må kun være 10 eller 20 forsamlet sammen? Eller hvad beslutter vi os for? Beslutter vi os for, at flertallet, eller nok mennesker i hvert fald, siger nej, eller ikke vil medvirke til det, så stopper det. Det kræver bare, at der er nok, der siger, vi har lyst til noget andet, vi vælger noget andet. Det er ikke, fordi vi er anti-vaxxer. Jeg tror, at de fleste af os her har taget alle vaccinerne, de fleste af dem, ikke? Mm. Men vi har en dyb skepsis over for noget helt nyt, som aldrig er blevet prøvet af før, som er hastudviklet, og vi vil gerne se langtidseffekterne af det. Vi har ikke lyst til at være forsøgskaniner for noget, uden at vide, hvad der kommer til at ske på lang sigt. Eller har vi overhovedet behov for det? Mm. Vil vi ikke tvinges til det i hvert fald? Nu har du faktisk svaret på et af spørgsmålene. Ja, det er godt. Fordi at det er Marianne Pagels, der siger, jeg synes, det er overset, at vaccinen stadig er et forsøg. Jeg er ikke enig i det, og det var jo faktisk det, du lige sad og sagde nu, at det er du meget bevidst om. Jeg har et spørgsmål. Vi er ved at være næsten ved vejs ende her, men vi kan nok lige nå det her. Og det er til Simon, fordi du var jo i detektorkløerne. Detektor til, det er fra Katrine, og spørgsmålet lyder sådan her. Detektor tilbageviste din påstand om, at Bill Gates har doneret penge til WHO, og dermed været med til at påvirke, at de har udråbt corona som pandemi. Er du egentlig enig i Detektors tilbagevisning? Altså, hvorfor? Han står jo for en femtedel, næsten sammen med Gavi, af deres budget. Når man står for 20% af deres budget, så har man i hvert fald en eller anden form for indflydelse. Han er jo, hvis han var et land, det andet største donor, efter USA, nu tror jeg det var Tyskland her sidste år, da USA trak støtten. Og det der er omkring den filantropi, som han påstår, han begår, det er, at han over de sidste mange år faktisk har tjent flere penge, end han donerede på hans fonde. Det er, fordi han deler ligesom ud med den ene hånd, og tjener pengene med den anden hånd. Der er en interessekonflikt imellem hans investeringer og de donationer, han giver. Og der er faktisk meget kritik internt i WHO, fordi det, han altid går efter, det er ny teknologi med patenter på, ny medicin, som kan tjene penge på, hvor det ikke er for alle ulandene kan producere det fuldstændig frit, den her medicin. Så det er ikke nødvendigvis bedre medicin, men det er dyrere, og det skaber monopol på det. Og så derudover kan han trække pengene fra i skat, som han donerer. Mm. Og det Detektor gør med den der 125 millioner dollars, de tilbageviser jo ikke, at de har doneret det sammen med Wellcome Trust og Mastercard. Det de viser, det er, at det er kun 12,5 millioner af de 125 millioner, som går direkte til WHO. Men mange af de her penge går så indirekte til nogle af deres egne virksomheder, som producerer de her terapeutiske midler. Mm. Wellcome Trust for eksempel har tjent 3 gange så meget, som de har doneret i 2020. Okay. Så det kan godt betale sig at være filantrop, kan man måske. Du får det hvidvasket rygte i hvert fald, og folk tør ikke kritisere dig. Der har været en journalist, jeg ved, som har kigget på de finansielle tråde, og han hedder Tim Schwab, altså ikke ja. Klaus Schwab, han er ikke en onde mand. Ham der James Bond-skurken, han er en journalist, og han skriver på British Medical Journal og The Nation, altså The Nation, har han skrevet artikler omkring Bill Gates og hans finansielle interessante ting, ikke? Hvordan han også har købt sig til god reklame og publicity. Så hvis man synes, at det kunne være spændende at dykke lidt mere ned i, hvordan de her pengestrømme de bevæger sig rundt, og hvordan de her forskellige interesser de hænger sammen, så kan man godt lede efter Tim Schwab. Ja, og jeg har også lagt alle linksene op på min Instagram, alle vores dokumentation. Det kan ikke stå der fuldt ud på Instagram, men man kan i hvert fald se de fleste af dem på min Instagram, hvis man er nysgerrig. Ja, det er godt. Jamen, vi er ved at være nået til vejs ende. Er der nogle famous last words, I vil sige? Ja, serien er jo ikke slut. Den løber nogle uger endnu, og jeg håber, at vi kan måske genbesøge temaet. Måske dykke lidt længere ned i jeres program.
For det er jo spændende med hensyn til her detektor og den her måde at se verden på i faktatjek, og hvem har ret, og hvem har ikke ret. Hvis jeg lige må sige det sidste, og det tror jeg også, jeg har sagt undervejs, jeg ved ikke, om det kommer med i programmet, det kan jeg ikke huske. Alle de her teorier, jeg kender ikke et eneste menneske, der er konspirationsteoretiker, der ikke brændende ønsker at blive modbevist. Vi håber alle sammen inderligt, at det vi siger ikke er rigtigt. Fordi verden vil, prøv at høre, jeg ønsker, at verden er et smukt og godt sted. Jeg har to børn, der skal opvokse i den her verden. Der er ikke noget, jeg hellere vil, end at blive modbevist fuldstændig. Og ved du, hvis der er nogen, der kommer med beviser for, at vi tager fejl, jamen, så skal jeg være den første til at indrømme, at jeg har taget fejl. Det er jeg ikke bange for. Jeg er ikke ude på at få ret på nogen måde. Jeg håber, jeg bliver modbevist. Det var en fin slutning, som jeg tror... Vi har så meget mere at sige. Ja, vi ses om en uge. Ja, det er vi nødt til. Det vil vi gerne. Jamen, tusind tak for jeres deltagelse. Det var rigtig interessant, og vi kunne jo blive ved og spørge og spørge. Men vi skal til at runde af, og tak for de gode spørgsmål til vores seere. Hvad er sandt, og hvad er falsk? Kan man overhovedet se i virkeligheden i sådan et faktatjek-perspektiv? Det håber jeg faktisk, vi kan komme til at følge op på. Fordi det er jo en bestemt måde at ligesom iscenesætte de her ting på, men der er måske andre metoder, man kan forstå verden på. Lad os håbe, der er nogen, der faktatjekkerne, ikke? Jamen, det tror jeg, der er hele tiden. Vi er jo i en evig dialog, føler jeg her, alle sammen. Og det er jo det gode, kan man sige. Lad os runde af, og husk at følge Upstream Media på Facebook og på YouTube. Og del gerne vores videoer. Ja, tusind tak for invitationen. Ja, det har husk været at se programmet. Husk at se programmet. Hvis man ikke har set programmet, så se den. Og se den gerne igen. Igen og igen og igen og igen. Og igen og igen, ja. Tusind tak for nu. Tak. Og når I er færdige med at se programmerne, så kom på gaden og støt os. Og husk, at nok er nok. Ja. Du er ligesom dem der i aftenshowet, der lige for the last one. Lige skal have lidt reklame ind, ikke? Men, 9. oktober, Sille. 9. oktober. 9. oktober, nok er nok. Gå ind og tjek det. Okay. Tak for det. Tak for nu. Hej.